Hvad er det egentlig, der driver dig, Jørgen? Sommerens store biografoplevelse. Min kone, hun drømmer om at få en svømmepøl derhjemme, så hun kan køle lidt af, når jeg kommer for sent hjem fra træning. Du kan jo heller ikke bokse for evigt. Der er kun en, der beslutter, hvornår Jørgen siger stop. Og det er Jørgen. Få en tilkamp. Hvad siger du til at blive europamester? Historien om Jørgen Gamle Hansen. Godt tage ham der! Den bedste mand. I biografen 15. juni.